Vi står her med far Bjarne, som ikke vil give sin familie et større hus. Og Bjarne, hvorfor? Vi har da et dejligt, rummeligt hus. Ikke også, skat? Far, hvor lang tid skal jeg bo ude på badeværelset? Det er et dejligt badeværelse. Da jeg var barn, der ville jeg ønske, at jeg havde sådan et dejligt og rummeligt badeværelse. Så er det lige, vi siger nej tak til rummelige fædre. Og ja tak til at bygge et hus med masser af plads. Du ved præcis, hvad det koster, hvor lang tid det tager at bygge, og du betaler først, når du flytter ind. Huskompaniet, vi bygger hus helt nede på jorden. Køb alt for damerne og få flotte støvleholdere som gave. Pas på dine støvler med stil og undgå rodet. Stor guide til efterårets frakker og jakker. Sund og slank med tre kvinder. Ny tendens. Knald på farverne i boligen. Køb alt for damerne og få en flot gave. Nu tilbyder vi 10% rabat på skipas og 20% på skileje. Book på skistar.com inden 15. oktober. Ja, vi fejrer, at der er åbnet en usynlig discountbutik inden i din Superbest. Det markerer vi også med to lækre tilbud her til weekenden. En mør tyndstegsfilet til 59,95 per halve kilo. Og til dessert er der 900 ml polaris til kun 19,95. Og det er i Superbest. Hos Realkredit Danmark er der en enkel vej til at vælge det rigtige lån. Flexgaranti er oplagt, hvis du både vil have lav rente og høj sikkerhed. Med Flexgaranti får du fordelen ved den lave rente lige nu. Samtidig får du et renteloft på 5%. Så hvis renten stiger mere, ja, så stopper din rente her. Kommer renten under dit loft, så følger din rente med ned. Få mere at vide om Flexgaranti på rd.dk eller kom til et af vores boligmøder og fjern tvivlen. Når hulen brasser sammen, og hesten den er flad. Når tiden går i stå, og farmanden lige så, så ser her. LaLandia, så er lejen i gang. Oplev et hav af lande i LaLandia. Nyd efteråret i LaLandia. For eksempel fredag til søndag i Rødby. Tre glade badedage for fire personer fra 2.590 kroner. Hej skat. Må købe nogle nye Livol Vital Vitaminer i dag. Der er 7 urter i og mineraler. Jeg købte også et glas til jer. Kys, kys. Og det var mor. Hit the gas pedal, will you? They get away! Hit the gas pedal, will you? Hit it! Hot! Call security. We are security. Hos Spis har vi vinterferier for enhver pengepung. For eksempel en uge til Tenerife for kun 4.500. Se mere på spis.dk. Leonardo DiCaprio. Sarah Jessica Parker. Tom Cruise. George Clooney. Cristiano Ronaldo. Ja, den er god nok. Med Canal Plus Totalpakken får du det bedste fra to verdener. 8 filmkanaler plus 5 sportskanaler. Og lige nu koster Totalpakken kun 99 kroner om måneden. Bestil på 70 10 0204 eller kanalplus.dk. Danmarks premiere på den helt nye Aveo. Klassens sikreste bil med højeste pointscore på børne- og voksenbeskyttelse. Aveo LT er inklusiv aircondition, cruise control, alufælge og meget mere. Køb nu og spar 15.000. Finansiering for kun 1.562. Fra 2012 bliver TV2 en betalingskanal. Hvis du i dag modtager dit tv-signal via antenne, så risikerer du at miste TV2 fra 2012.
For at beholde TV2 skal du modtage dit tv-signal fra en tv-leverandør, som kan levere TV2 via enten antenne, bredbånd, kabel eller parabol. Og hvis du nu sidder og tænker, kommer det her til at berøre mig, og hvad skal jeg gøre, så giver vi dig svar på beholdtv2.dk eller på tekst-tv side 720. Tjek signalet og behold dit TV2.